se. Hvad? Vi skal lige have et pænt billede af dig. Væk. Hey Jens. Ser glad ud. Hey. Tæt på det der smule nok. Til Pepsi til din cola.
Det er ubehageligt, han er. Han ser forholdsvis suspekt ud. Åh, jeg har en fed vinkel på ham. De kender ham. Hvor kommer han fra? Tyskland. Hvor ellers? Her har vi øjnene på en fyr, der ikke har sovet i 3 dage. Kom. Yay! Mostly! Halv suspekt. Det kan da jo kok kalde det. Ja, og i øvrigt så er jeg tilbage og hentet. Ja, det er bare i orden. Det er i orden. Det er okay. Jeg er lige at... Jeg er lige at tjekke, om jeg har barsmænd nu. Hvis du kigger på skærmen, så kan man se, at jeg vil have på at se, om der er plads til 4.300 kilobytes. Det er jo... Jeg tror ikke, Thomas har lavet det rigtigt. Sådan, det virker. Lad os prøve at slukke programmet. Nu skulle den gerne gå ned. Det er ikke nødvendigvis. Nej, ikke altid. Lad os lave det der mansorder. Alt suspekt. Prøv
Jørgen, han har ikke lavet det. Hey, Jørgen! Hvorfor opsætte dig så? Det er ikke et rørkamera, vel? Har det auto, John? Nej. Hold lige op. I think we have animal here. The organizer of Sweden. Det er ikke så god til det. Jo, hold nu op, John. Uh-oh, what was that? What was that? Nobody knows. Got it? So, when can I send you skal helt præcist. Hvad hvor? Many more demos to show you, but we wouldn't show. Jamen nej, lys, så man kan kigge og sådan noget. You find the five best demos and put them on a little piece of paper. We're going to show you the Dexion demo that is released here today too. But this is a conference. You have half an hour to put it in the box up by the stage to find the best demos. And after half an hour, we give you the results of the best demos today. Der var fejl på servicen i kæden, vi har set sådan her eller sådan noget, så er den smadret til kæden. Det der er et gym-system. Og jeg kan slet ikke få det skarpt herfra. Det må undvære. Slim! Yo, brother!
Vi skal næsten... Der er ingen strøm på. Hvad? No power.